Vi har nogle af verdens allerbedste data. Så spørgsmålet er, vil vi bruge dem? Tør vi bruge dem? Og i så fald, hvad skal de koste? Vi kan lave en bedre verdenssundhed med de data, vi ligger inde med i Danmark. Men det kræver, at vi også vil finde ud af, hvordan anvender man dem, hvordan kombinerer man dem, og hvordan frisætter man dem. Kurset for dig, som har en strategisk interesse i, hvor er medicinalbranchen på vej hen, og hvad kan data gøre for medicinalbranchen og for sundhedsvæsenet i Danmark i det hele taget.